Smukt, okay, lad os bare starte. Ja. Hvad er din? Det der video er det jo, ikke? Ja. Er det så, hvad hedder det? Din mor, ja. Fast på den. 2,000 years later. What? Er det normal? Ja. What? What? De skulle ikke spille ranked. 3 mand er det stupid. Midt. Dog! Should I take the dog? Nej, det er kat. Det er en kat. Det er en kat. Så GG, vi har en katte. Ja, det er jo oktober, altså, så har vi tabt. Snakker du om? Sidste kattegame havde jeg sgu da været 3-21-12. Hvad snakker du om? Det er GG det her. How could this happen to me? Oh my god, Sheriff! Oh my god! Ja! Ja! The Quadra! Hvem stilede dit penta? Nej, Var det Fuck mig? dig. Var det mig? Fuck dig, Thomas. Nej, det var ikke. Det var ikke mig. Nej, det var dig med dit hold. Ej, der stod dig, dit svin. nej, det var ikke. Jo, det var der med Old under Tower. Ja, her er så en lille hilsen til min gode ven Anders. Nej, okay, så ulter hun. Hvad er der galt med hende? Så. Hun kan ikke bare ulte. LOL. Anders. Nej, okay, du tog ikke skade. Goddammit. Jeg er da ikke klar til at se den der Tristana dø. Det var faktisk okay. Jeg er klar. Nu dør Tristana. Jeg kan altså stadig ikke lide spille med Lockfree. Nå. Fuck. Okay. Cool to finish it. Okay. Cool to finish it. Det ved jeg ikke. Det skal et eller andet 1060 eller sådan noget. Så står jeg her igen. Tusind tak fordi I så med. Selvom det er mig, der står her til slut og takker for, så er det jo selvfølgelig Thomas, der har lavet det meste af videoen, så respekt til ham. Selvfølgelig så skal jeg ikke stå her og tage det hele fra ham. Men tusind tak fordi I så med. Husk at like, kommente, subscribe, ellers hvad jeg har lyst til. Hej.